Der er mange, som siger, at jeg bare gør det for opmærksomheden, og jeg bare gør det for likes, og jeg bare gør det for at få følgere. Og der er nogen, der mener, at jeg er bare en af de der billige tøser, som bare gerne vil have noget opmærksomhed. Der har været rigtig, rigtig mange positive, og folk, der skriver, ej, hvor er det fedt, og du har hjulpet mig til at kunne elske mig selv. Og der er rigtig mange, der skriver great pic og alt det her. Da jeg var yngre, i mine unge teenageår, der synes jeg, at jeg var for tyk, og jeg var for grim, og jeg accepterede ikke mig selv overhovedet, og jeg brugte rigtig, rigtig meget energi og tid af mit liv på at gå og være rigtig utilfreds med mig selv. Jeg har lært at acceptere den med tiden, men førhen, der var jeg nok ligesom alle unge teenagepiger. Grunden til, at jeg startede med at lægge billeder ud på Instagram, det var, at for en del år siden, så begyndte min lillesøster at sige ting som, at hun var for tyk, og hun skulle til at dyrke mere motion. Og det var egentlig ikke noget, jeg tænkte over, at nu skal jeg tage at lægge billeder ud på Instagram. Men jeg begyndte lige så stille at lægge mere og mere ud med, at man skal elske sig selv, og jeg viste min krop, som den var, og der var ingenting der. Og jeg vidste, at min søster, hun fulgte mig der, og hun ser meget op til mig, og hun kommenterede tit på det, og det har også ændret hendes syn på hende selv i dag. Hun har stadig nogle dage, hvor hun synes, hun er lidt for tyk, men hun har lært at acceptere sig selv, som hun er. Min lillesøster og jeg, vi mistede vores mor for lidt over 2 måneder siden, så jeg har følt meget, at nu var det mig, der skulle vise hende vejen og vise hende, hvordan man skal lære at elske sig selv og hvordan man skal takle livet. Min kæreste, han har faktisk ikke noget imod de billeder, jeg lægger ud på Instagram. Han har førhen sagt, at han vil selvfølgelig ikke have, at jeg lægger nøgenhed ud, men der er vi meget enige i, det ønsker jeg heller ikke at gøre. Men han synes, det er fedt, at jeg lægger dem ud, og han forstår meningen, og han forstår mit budskab i det, jeg prøver at få frem. Det eneste, han ikke er så glad for, det er de beskeder, jeg engang imellem kan få fra fyre. Der er en del fyre, der skriver lettere perverse ting, og jeg har også fået tilsendt et par dick pics, og der er nogen, der skriver, wow, du har en flot krop. Og det er han ikke så glad for. Han er lidt jaloux anlagt. Der er mange, der nok betragter mig som et sexsymbol på grund af de billeder, jeg lægger ud. Og jeg får også mange kommentarer med, at ej, jeg har en sexet krop, og ej, hvor er jeg lækker, og folk, der sender mine egne billeder til mig privat for specifikt at kommentere på det billede. Og jeg kan jo i teorien ikke gøre så meget ved det, men jeg synes lidt, det er det, der er galt med samfundet i dag, at hvis en kvinde lægger sådan nogle billeder her ud, så bliver hun betragtet som et sexsymbol. Jeg håber, at jeg i fremtiden kan være med til at ændre folks opfattelse af, hvordan kvinder burde opføre sig. Der er jo meget det her med, at hvis en mand han lægger et billede ud af sig selv uden trøje, så er det mega fedt, intet problem. Men hvis en kvinde gør det, så bliver det stadig set ned på, og hun kan blive kaldt slutty og billig. Og jeg vil gerne være med til at ændre den holdning, der er til kvinder, ved netop at få mit budskab derud. For jo flere, der hopper med på det, og jo flere, der støtter op om det, så vil vi en dag i fremtiden ikke have nogen problemer med, at kvinder læser nogle billeder ud af sig selv. Så vil det være helt i orden, at kvinder viser, at de er stolte af det, de har, og at de elsker sig selv.